Kette Bøgh Andersen, du har kastet dig over at genfortælle nogle af de helt store klassikere inden for gys. Hvad har du fået dig i gang med sådan et projekt? Ja, jamen det der egentlig fik mig i gang, det var en gammel drøm om at genfortælle især Frankenstein, som er en af mine egne sådan, store favoritter. En historie, som virkelig har sådan en stor personlig betydning, så det er en helt fantastisk bog. Men det er også en rigtig svær bog at læse. Den er jo gammel, den er over 200 år gammel, den er skrevet i gammelt sprog. Og der tænkte jeg, det kunne være sjovt at prøve at genfortælle historien, altså den rigtige historie, men på en måde, så den er, i sit sprog er levende og forhåbentlig spændende fra start til slut. Og så kan man sige, inden for gysergenren, der er der jo ligesom den her treenighed, som hedder Frankenstein, Jekyll og Hyde og Dracula. Så da jeg gik i gang med at genfortælle dem, var projektet simpelthen at sige, det her det er jo bøger, som vi alle sammen på en eller anden måde kender eller har hørt om. Altså hvis du går ud nede på gaden og spørger tilfældige mennesker, kender du eller har du hørt om Dracula, så vil alle sige ja. Hvis man så spørger, har du læst Dracula, så vil stort set alle svare nej. Og det gælder jo i alle grupper af mennesker. Og det er jo lidt pudsigt, at man kan en historie, som alle synes, de kender, men der er faktisk ingen, der kender den. Og vi kender det fra film, og vi kender det, fordi vi har hørt historier om det, og Halloween-kostymer. Men de oprindelige historier er mere ukendt materiale, og dem vil jeg rigtig gerne prøve at se, om jeg kunne bringe frem i lyset igen, for det er helt fantastiske historier. Jamen, hvad er det, der gør, at de er så udødelige som klassikere? Jamen, det er tre for det første meget forskellige historier. De indkapsler ligesom uhyret på tre forskellige måder. Altså, hvis du har Dracula for eksempel, er jo ligesom ondskaben personificeret. Altså, at du har den her mystiske figur, greven, vampyrgreven, som bor på sit afsondrede slot i Transylvanien, og som så beslutter sig for at flytte til storbyen, til London. Det er jo det, han gerne vil. Og får assistance den her engelske sagfører. Og det er jo bare grundlæggende en vildt spændende historie. Men den oprindelige Dracula er også utrolig lang, og den starter vildt spændende op på Draculas borg de første 100 sider, og det bliver vildere og vildere og mere og mere uhyggeligt. Og så er det ligesom om, så går det mere og mere langsomt, går det mere og mere stå, og bogen er jo så 600 sider lang, og man skal lidt kæmpe sig igennem det sidste. Den er lidt rodet fortalt og sådan noget, men prøve for mig at fortælle den rigtige historie, så man ligesom, og prøve simpelthen at forvandle det til en page-turner, den egentlig indeholder, men som den ikke er i sin oprindelige form. Det var sådan det, der var projektet. Og man kan sige, at nogle af de andre, altså Frankenstein, og altså er jo også sådan evig, altså det er jo den kredser om temaer, som er super spændende også den dag i dag. Hvis Frankenstein var skrevet i dag, havde det også været en god historie. Om mennesket, der ligesom sætter sig i Guds sted og vil prøve at skabe noget, der er mere af det menneske, noget større, en forbedret version af et menneske. Og så kan man sige, på en eller anden måde, det er jo den Nemesis historie, det går jo grueligt galt for ham med det her monster, han får skabt. Men det er jo ikke kun det handler om, for det handler om, at det her monster, det her væsen, den her skabning, jo egentlig er et godt væsen. Det er jo det tragiske monster. Det er jo ikke ondt, ligesom Dracula, men jo egentlig bare et væsen, som leder efter venskab og kærlighed, men så på grund af sit udseende jo møder det stik modsatte, og møder jo verden møder ham med foragt og afsky og had, og det er jo så det, der forvandler ham til et monster, og gør ham ondt og hævngærig. Som siger, Frankenstein handler jo om, hvad det er, der gør os til det menneske, vi er. Ja. Altså nogle grundmenneskelige myter nærmest, de handler på hver deres måde, eller? Ja, og så kan man sige, det er jo, altså Frankenstein er ligesom det der tragiske monster, og Dracula er den ydre ondskab, vi måske kan stå sammen om og på en eller anden måde bekæmpe. Og så har du så Jekyll og Hyde, som jo er den mere, det er jo den indre ondskab, menneskets mørke sider, der kommer til udtryk, når doktoren indtager sit medicament og forvandler sig til den her onde Edward Hyde. Og så den handler jo om den der arvesønden, kunne kirken måske kalde den, ikke? Den ondskab, vi måske alle sammen på en eller anden måde slæber rundt på, og hvad sker der, hvis den får kontrollen? Sådan slipper løs. Du har faktisk i alle bøgerne et ret fyldigt efterår, hvor du også fortæller, hvad det er, hvad du har taget til og fra.
så man kan ligesom se dig i kortene, eller der er ikke noget, der er skjult der. Hvorfor var det vigtigt også at lægge det frem til læserne? Det var sindssygt vigtigt for mig, og det er simpelthen fordi, at når man... Det her, det er jo nogle af de mest filmatiserede bøger, der er i alle mulige former. Ja. Dracula er den mest brugte filmfigur, sammen med Sherlock Holmes, og han den, der er optrædet i flest film og tv-serier. Men stort set ingen af de film, der er lavet, har noget med det oprindelige, eller jo, de har noget med det oprindelige materiale at gøre selvfølgelig, men det ændrede rigtig, rigtig meget. Og jeg har også været nødt til at ændre nogle ting, for at kunne skrive den bedst mulige version af Dracula, tro mod Bram Stoker's Dracula, men også den bedst mulige version af Dracula, som jeg kunne skrive. Og der har jeg været nødt til at ændre nogle ting, tage nogle scener ud, der har røget nogle karakterer ud, også fortælle historien fra en anden synsvinkel, nogle af kapitlerne, for at skabe den mest optimale udgave frem, eller af for eksempel Dracula. Og der synes jeg bare, det var rigtig vigtigt for mig og for Bram Stoker, at jeg ligesom af respekt også fortalte, hvad for nogle ændringer jeg havde foretaget, og hvorfor. Fordi hvis du ser en filmudgave, så hvis man så ser en film, der kalder sig Bram Stoker's Dracula, som den gamle Francis Ford Coppola-film fra 92 jo hedder, så tænker man, nu har jeg set Dracula, nu kender jeg historien. Men der er også lavet alt muligt om, og det er lige fra starten af, der er lavet alt muligt om. Men det ved man jo ikke, for der får du ikke det at vide. Og det var vigtigt for mig, at ligesom komme ind på alle de her ændringer og begrundelser for dem. Og man får også lyst til at læse originalt, når man har læst efteråret faktisk. Det er jo det, der er også et projekt med det. Altså det er jo, at forhåbentlig man har lyst til at kaste sig over de oprindelige værker, at det her kan bruges som et springbræt til at kaste over de klassikere. Og det, ja. Så det synes jeg jo, man skal læse også. Det vil jeg jo virkelig gerne have. Det opfordrer vi lige alle til. Ja, bestemt. I høj grad. Og hvem henvender dine bøger sig egentlig til? Altså, du er jo meget kendt for at skrive til unge og børn, ikke? Så, men er det her til unge eller voksne? Jamen det er til voksne, og det er til unge, og det er til alle dem, som gerne vil lære de her historier at kende. De er ikke skrevet ned. Altså, der findes jo rigtig mange læsebearbejdede udgaver af de her historier for børn. Det var noget af det første, jeg selv stødte på med de her historier. Jeg havde sådan en samling af, det var fem forskellige. De tre var en af dem, og så var det Baskervilles hund, og det var Klokken fra Notre Dame og sådan noget, ikke? Og det var også nogle 30-siders ekstremt barberede udgaver. Og jo ikke på den måde særlig spændende, altså mere sådan en referat af historien. Ikke? Og der det her, det er skrevet meget som hvordan vil jeg gerne læse den historie? Så jeg plejer nogle gange at sige, at jeg har jo en meget snæv målgruppe, som hedder høje skaldede mænd, som er i midten af 40'erne. Ikke? Og det er en målgruppe, som har ændret sig, fordi for 10 år siden, der var det i midten af 30'erne. men det der med, at det er meget at skrive til mig selv, hvordan vil jeg gerne have fået fortalt den her historie, og det er den måde, jeg prøver at skrive på. Så det er for voksne, og det er også for unge. Jeg tror, den kan læses fra altså, det 14-15 år, og så op efter. Ja. Og de er jo, heller aldrig, altså, de blev ikke skrevet dengang som for et ung publikum. Nej. Det er jo voksne romaner. Men som også har figurer og et monstergalleri, som jo også tiltaler yngre læsere. Altså, det yngre læsere er også nysgerrige på de her figurer, for vampyren på Frankensteins monster og sådan noget. Jekyll og Hyde er nok den, der skiller sig lidt mest ud, fordi at der er vi op i den anden form for ondskab, vi snakker om, som er måske mere uhyggelig og mere ubehagelig på en eller anden måde, fordi den handler om dig. Ja. Den er ondskab inde i, ikke? De er alle tre uhyggelige, men den er nok den værste. Ja, den er mere ond på en eller anden måde, ikke? Ja. Jo, og mere på en eller anden måde, man kunne forestille sig mere end at møde Dracula. Jeg har jo tænkt mig at zoome lidt ind på Dracula, fordi det er den sidste i serien, og den er jo egentlig oprindeligt fra 1897. Og man må sige, at du har virkelig formået at gøre den meget spændende. Altså, man sidder jo ude på kanten af stolen og flyver igennem den her bog. Hvad har du gjort for at få det der drive i den? Ja, det er jeg for det første rigtig glad for at høre, fordi det var jo også det, der var målet, samtidig med, at den måtte ikke afvige for meget fra historien. Det skulle simpelthen være, når du læste den, så kendte du den rigtige historie. Jamen noget af det, som jo jeg blandt andet har gjort, det er, at jeg var nødt til at afvige fra den måde, som Bram Stoker fortalte sin historie på. Hele Bram Stokers Dracula består udelukkende af dagbøger og breve og avisudklip og telegrammer, der så er sat sammen i en kronologisk rækkefølge. Nogle gange ikke kronologisk. Bram Stoker har selv mistet overblikket. Der er fejl datoerne og sådan noget nogle gange. Det opdager man, når man går ind virkelig i dybden med Dracula. Men,
Men det gør, at man som læser selv sidder og stykker historien sammen. Det er også en fortælleform, som er ret spændende, men det er også en svær fortælleform at gøre spændende hele vejen igennem, især i 600 sider. Og den er jeg nødt til at afvige fra, fordi at når du fortæller en historie på den måde, så betyder det, at alt, hvad du fortæller, det er jo sket. Fordi de sidder jo og skriver ned, og så fortæller, i går skete der det der. Og det tager nogle gange noget fusen ud af dramatikken i scenerne, at personerne aldrig er til stede i der, hvor det sker. Det andet er, at man skal slutte i store kameler i forhold til, at nogen lige har energien til at sætte sig ned og skrive 6 sider om, hvad der foregår, selvom de er dødeligt syge eller i fare eller sådan noget. Ikke? Så det er sådan en af de ting, jeg har prøvet at skrue på. Så har jeg prøvet, at det er faktisk lidt sjovt, fordi når nu, at Bram Stoker's Dracula består af dagbøger med alle de her karakterer, bredskuldrede mænd og kvinder, der dåner, prøvede at give dem lidt mere, altså man lærer dem faktisk ikke særlig godt at kende omkring deres baggrund og hvem de er, og hvordan de egentlig tænker om tingene. De står i en ret vanvittig situation, for det går op for dem, de er op mod noget en overnaturlig ondskab. Og hele den der psykologiske del er der ikke så meget af egentlig Bram Stoker's Dracula, og den har jeg prøvet sådan at give de her karakterer noget mere kød og blod. Eksempelvis er der en interessant scene med Van Helsing, som jo er den kendte vampyrjæger. Okay. Og det er jo også det med Dracula, at der starter vi med at møde Dracula på slottet og er sammen med ham, men så forsvinder Dracula sådan set lidt ud af historien og er mere den her skygge, der hænger over begivenhedernes gang. Og så følger vi den her gruppe af helte, der ligesom prøver at finde ud af, hvad pågår, der foregår. Og da de så finder ud af, hvad der foregår, prøver at komme ondskaben til livs. Og der er det egentlig de mennesker, man følger. Og Van Helsing, han er jo den her kendte vampyr, ja, og du får ikke noget ved om hans baggrund. Hvor ved han egentlig, om det er en vampyr fra? Altså, hvorfor gør han det? Og der er ikke nogen, der spørger ham, egentlig. Hvilket er også meget sjovt, men jeg tænker, det ville være det første, jeg ville spørge nogen om, hvis du vidste alt muligt om vampyr, hvordan søren ved du det der, ikke? Og han siger på et tidspunkt, han er jo fra Holland, og han snakker lidt dårligt engelsk, så han snakker sådan lidt gebrokkent og sådan noget, og nogle gange er svært at forstå, men har en sætning, hvor han på et tidspunkt siger, at hans søn er død i en tidlig alder, og hans kone er blevet vanvittig. Jeg er gået fra forstanden. Og så snakker han bare videre. Og der er ikke nogen, der lige stopper op og spørger, hvad der er sket, og hvordan døde din søn, og hvad går alt det her ud på? Og de to sætninger har jeg så brugt som afsæt lige på at komme lidt længere ind i underhuden på Van Helsing, og at hans søns tragiske død, som var det, der drev hans kone fra forstanden, at det er det, der har vendt ham mod mørket og myterne, og det er ligesom, han har fået knæk i livet, og derfor vender sig mod døden, og støder på sig den her vampyrfolklore, ikke? Jo, for vi kommer lidt dybere ind i hans historie. Han får alligevel lidt mere kød hen ad vejen, for han er en mystisk karakter, der pludselig bare dukker op, jo. Ja, jo, og han er jo, og det er jo også et lidt sjovt tilfælde, fordi i den oprindelige Dracula, der er det Dr. Seward, som leder det her sindssyge hospital, som kender Lucy, som er Draculas første offer i England. Og hun bliver jo syg, og hun mister jo blod, og hun bliver bleg, og der er ingen, der ved, hvad der er galt, og så er det, man begynder at finde ud af, at hun har 2 bidemærker og sådan noget. Og det er så ham, der kontakter Van Helsing, fordi Van Helsing er jo han er ekspert i sygdomme og en meget vidende mand. Og så er det jo så heldigt nok, det så viser sig, at han også er vampyrekspert, og der er jo en vampyr på spil. Altså hvor stort kan tilfældet lige være, ikke? Og der er der nogle af de der tilfælde, hvor man tænker nogle gange i Dragon, det er altså ikke, det er lidt for nemt det her, ikke? Så den har jeg også vendt om. Så i min Dracula, der er det Van Helsing, der for mange år siden har taget kontakt til Seward og alle sine tidligere studerende og sagt, hvis I møder nogle patienter, der har de her de symptomer, eksempelvis blodtab, skriv til mig, jeg kommer med det samme. Fordi han jo godt ved, at der findes vampyrer, og kan så måske være behjælpelig, ikke? Jo, er det fordi vi som moderne læsere, vi har brug for sådan en lidt bedre sammenhæng. Altså vi accepterer ikke de der pick-ups på samme måde, som man gjorde ikke for 100 år siden. Nej, det gør man ikke. Altså, og der er nogle gevaldige tilfælde i Dracula, som man ligesom bare skal sluge i handlingen, ikke? Og nogle plothuller. Det er der også især i Frankenstein. Et andet eksempel kunne være, at Dracula, han vil jo gerne flytte til London, så han får besøg af den her engelske sagfører, Jonathan Harker, som skal assistere ham med det her boligkøb. Og det er jo så de første omkring 100 sider, der foregår der på borgen, at det bliver værre og værre for sagføreren, som lige pludselig siger, at det her, der er noget helt galt. Der er noget helt galt til at slå.
eller den her borger, der er helt galt med min mystiske vært her, som han kun ser om natten, jo, ikke? Og det går for ham, at han er jo en fange i et fængsel, og han slipper aldrig nogensinde ud derfra. Okay. Og så er det jo så, at Dracula, han vil til London, og vi følger begivenhederne der, men inden da, så finder handlingen jo sted i Whitby, en lille engelsk havneby, nord for 200 km nord for London, hvor Dracula havner og kaster sig over sit første offer, som er Lucy, den her pige, og som er veninde med Mina, som jo er forlovet med Jonathan, som besøgte. Helt random. Ja, det er en lidt pudsigt tilfælde, og vi får aldrig at vide, hvorfor havner Dracula overhovedet i Whitby? Altså, hvordan ender han der? Og det har jeg så prøvet at komme med en forklaring på i min historie. Ikke? Ja. Jo, det hænger bedre sammen. Jeg tænker lige, at vi skal nå at høre en lille bid fra bogen. Og det er fra Jonathans start, eller hvor han er på borgen. Ja, og der har jeg jo holdt fast i dagbogsformen, fordi det synes jeg er ret fedt, at man simpelthen er med ham der og mærker, at hans grundangst tager mere og mere til. Og han er helt alene på det her isolerede sted, og der findes jo ingen andre mennesker, end ham og greven går deroppe for ham på det her slot. Og der findes tre andre, som møder om natten. Det møder man senere. Og her der går det jo, det her, hvor det er begyndt at gå for ham, der er noget ravrusende galt, og her bliver det jo så virkelig hammer på plads, om den her mand, han er i selskab med, er ikke nogen mand. Og det er selvfølgelig om natten. Jeg gik tilbage til mit eget værelse. Jeg ville ønske, at kunne lægge mig til at sove, men daggry var stadig flere timer væk, og trætheden havde endnu ikke indfundet sig. Jeg slog vinduet op, indsnusede den rene natteluft. Himlen var skyfri, og måneskiven hang mellem et utal af blinkende stjerner. Dens lys havde dog ingen chance mod det massive mørke, der fyldte afgrunden foran mig. Borgen er bygget på randen af en stor klippe, med dybe slugter på tre af siderne. Pludselig, mens jeg stod der i vinduet og kiggede ud i natten, var der en lyd. For en gang skyld var der et ophold i ulvenes tuden, og stilheden lå som et tæppe over den gamle bygning. Bortset fra den lyd. En skraben. Jeg lænede mod vinduet, og i den spøgelsesagtige belysning så jeg ham. Ham? Nej. Den? Eller det? Greven? Han kravlede ned ad den lodrette mur som et firben. Han var nøgen, og hans blege krop lyste op, da han passerede gennem månens stråler. Han havde hovedet nedad, og den skarpende lyd var lyden af hans fingre og tær, der greb fat i stenens kanter og sprækker. Det føltes, som om jeg havde taget skridtet ud gennem vinduet og styrtet ned i det svimlende dyb. Jeg fulgte greven med blikket, da han med et stoppede op. For mit indre så jeg ham dreje hovedet og stige lige på mig, men han holdt blikket stift rettet mod afgrunden. Det ændrede dog ikke ved den frygtelige fornemmelse, jeg havde, at greven vidste, at jeg havde set ham. At han ønskede, at jeg så ham. Så kravlede han videre og forsvandt i skyggerne. Åh Gud, hvad er han dog for et væsen? Hvor tæt op af originalen er vi her? Jamen, det er en ikonisk scene fra den oprindelige Dracula, hvor han ser ham kravle ned af muren der. Det, der er forskellen fra den her scene og den i Dracula-originalen, er, at han er nøgen her. I Bram Stokers har han sin kappe på. Og det har jeg ændret, fordi at der er simpelthen et eller andet med tyngdekraften, der ikke giver helt mening. Hvis han skal kravle nedad som et firben, yes, så har han jo for pokker kappen i hovedet. Og det tager lidt, det gør det jo komisk i stedet for uhyggeligt. Yeah. Og derudover der er sådan en ren sådan, altså hvorfor har han overhovedet tøj på? Fordi han kan jo forvente sig til en flagmus. Og det er jo det, han gør. Han flyver bort og kaster sig over et andet offer derude. Og jeg synes, det var mere uhyggeligt, at han var nøgen. Ja. Og så er der ændring af faktisk også det med, at han stopper op og lader Jonathan fornemme, at han ved, at han kigger på ham. Og som jeg har et udtryk for det her med, at greven nyder jo at pine den her stakkels sagfører med alt det her frygt og rædsel. Og der er ingen af dem, der sådan i tale sætter. De ved godt begge to, hvad der, at det er kattens leg med musen der. Ja. Men der er ingen af dem, der siger det. Sådan er det bare. Ja, det er det, der gør det så et snu hyggeligt. Ja. Tusind tak skal du have. Selv tak.